Der er klassefest i den velkendte by. Ja, du har nok hørt om den. Klitmøller, bedre kendt som Kode Hawaii. Gang i klassefesten var der, og som det sker så tit til alle fester, løber man tør for lidt af hvert. Denne gang toiletpapir. Dette resulterede i, at folk søgte til alternative midler. Papirskiven i toiletrullen, avispapir, håndklæder og gud vide hvad mere. Et helt andet sted i huset havde stakkels Monika fra 1. D fået lidt for meget til den gode side. Ja, hun blev rigtig fuld og gik i seng. Klogt træk, Monika. Efterfølgende vågner hun måske fest videre, men lister ned ad trapperne med en spand under armen. Nogle af de resterende gæster beslutter sig for at tage hånd om den kære Monika. De sender hende i seng igen, og dette bliver selvfølgelig ikke uden noget så flot som et overskæg til nattesøvnen. Tidligt næste morgen vågner Monika. Hun slæber sig selv ned ad trapperne og går ud på toilettet. Monika bemærker sit prægtige overskæg og beslutter sig for at vaske det af. Monika griber straks et håndklæde fra badeværelsesgulvet, men hvad hun ikke ved er, at hendes rare, betænksomme, uvidende unge puppebevenner har gennemvædet håndklædet i tis. Monika skrubber, gnider grundigt, ja, hun tværer det prægtige overskæg af med håndklædet, indsmurt og gennemvædet i tis.